Og action. Godmorgen og velkommen. Velkommen til Monko TV og god torsdag. Klokken er ikke særlig mange. Jeg var ikke meningen, jeg skulle til tidligere op. Klokken er 10:07. Jeg er vågnet klokken 7. Jeg har altså ikke tænkt mig at lave video hver morgen lidt over 7, når jeg er vågen. Men det gør vi så nu igen. Så har jeg lavet video i dag. Yes, lad os tage noget drik. Men nu har jeg lige brugt, jeg har lige åbnet vinduer og varme af og sådan ting. Så jeg kan gå og gøre det, mens jeg optager video. Så er det torsdag. Jeg mangler ikke noget. Jeg har frugt, jeg har pålæg, jeg har også noget. Men jeg har altså også 6 pakker rugbrød. Der er 6-7 pakker rugbrød. 1, 2, 3, 4. Der er 6 pakker rugbrød her. 11 pakker levsteg og hotdog. 12 pakker medister og har også noget hakkebøf, så der er sådan set kød nok til varm mad hele april. Så selvom jeg har lavet med penge, så har jeg også ris. Der er havregryn, jeg har 3 kilo havregryn. Der er også ekstra sukker, så ja. Men jeg vil bare gennem dagen. Jeg har bare ligget mig helt på siden. Jeg lå og så tv-serien, som jeg er en lille gigs, jeg vil at se. Jeg vil at se noget, der hedder Prison Architect med gigs. Der vil jeg lige se noget videre med dig, så jeg er ved at så og så. Jeg er ved at så en tv-serie. Hvis jeg kan finde ud af snart klokken, altså ikke kvart over 12, der kan se, jeg har glemt at putte vækkeur til, så det var meget godt net, det har jeg. Yes, lad os nu bare tage den fra. Det kunne godt være, at jeg lige skulle tage en time på øjet, men altså, det ved jeg ikke. Nej, jeg ved, at jeg har puttet på min Steam-konto. Det er noget helt tilbage fra 2017. Jeg gik stadig ved at lave sådan en super fængsel. Jeg vil lige have de reklamer væk her. Det spil kunne jeg nok godt tænke mig. Lad os se, hvad jeg har gjort med lyden. Ja, den står 21. Han siger bare ikke noget lige nu. Ja, det er så hans episode 13. Kan I ikke bruges til noget, de der? Ja, han er ved at lave udvidelse i fængsel. Kan jeg sætte dem ned i kantinen? Og han har puttet sine... Og så når folk kommer dernede, så må de jo passivt heale folk. Jeg ved ikke, hvordan deres... Sine bandemedlemmer har han puttet ind et eller andet sted. Fuldstændig fyldt med... med gæster, og vi har fandme travlt i fængslet der. Prøv at se en byggematerialer. Yes, det skulle bare lige være en kort video, hvad de gik på. Det kan godt være, at jeg skulle... Export, der er en lille smule træ. Jeg skulle se Star Forfra med episode 1. Og jeg er ved at se Netflix. Det er den der, hvis jeg ikke havde mødt dig. Yes, det skulle bare lige være sådan en kort video. I morgen kommer min pension, så der bliver mit kviklån trukket. Og der skal slet ikke ske noget som helst, fordi jeg skal frem til mandag 1. april, hvor min husleje er i lån og alt muligt. Og der står jeg med 600-700 kroner tilbage, så det er ikke særlig godt. Så ja, kan I have en god torsdag? Åh, kort.